Cooking my bacon for breakfast. Waiting for my coffee. Maybe 2 minutes more. This is my breakfast. Egg and bacon. We've really gotten to this point where this is like almost normal. And then my coffee. It smells so. Var i gangen. Og må jeg lige, Tony, altså den her begivenhed, altså det lyder sådan ret traumatiserende i virkeligheden. Hvordan har det sådan påvirket dig, at du har vidnet terrorangrebet 9/11? Altså, hvordan ved jeg? Altså, det gjorde jo selvfølgelig, at jeg på en måde stod stadig den dag i dag har et meget særligt forhold til New York, og jeg flyttede faktisk hjem ikke så lang tid efter, og det tror jeg faktisk udelukkende skyldes 9/11, at pludselig så ville man skulle gerne hjem til at være tæt på familie og venner og København og så videre. Men det er klart, at jeg har stadig sådan noget med høje bygninger, og ikke fordi det egentlig er en fobi og så videre, men det er mere den der, du ved, jeg bryder mig ikke om at være steder, hvor at, der er mange mennesker, som sådan dørbord, der sted, jeg hedder, ikke? Ja. Så det sidder jo så lidt i kroppen, at man hele tiden på en eller anden måde holder øje med, hvad der foregår, ikke? Det er sindssygt spændende der, Tony. Jeg er simpelthen så glad for, at vi fandt dig og kunne få den her øjenvidende beretning. Og ja, det var godt, at du slap derfra. I kunne godt beholde alt det der, og tusind tak for din historie. Det var så lidt.